come to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg igen fået besøg af Svend Ole Thorsen. Velkommen til. Tak for det. Det er en fornøjelse at være her. Jamen, jeg glæder mig til at høre flere af de spændende historier, du fortalte i første program. Jamen, jeg glæder mig til at finde på nogen. Det lyder dejligt. Men det var klart, at du blev slået lidt ud af skilspids, men du havde måske heller ikke været så god ved Annette, fordi da hun fortalte, at nu gik vandet, og at det var op over, så sagde du til hende, at ligesom Jørgen Ryg havde sagt i sin monolog, det, ikke? Nej, det sagde jeg ikke, mand. Det er noget, står det i bogen, men det kan ikke være rigtigt. Nej, vi boede på Herresvej ude i Hellerup, med udsigt til Hellerup Havn, op på toppen af sådan et hus der, der var et lækkert sted. Og Annette kom videre en nat, vækker hun mig og siger, at nu er vandet gået. Og jeg ved ikke, om det er, fordi jeg har en sarkastisk form for humor, eller jeg er bare et dumt svin. Jeg sagde, jamen så ring til en blikkenslager. Jamen hun skulle på hospitalet, så sagde sygden, sagde jeg. Jamen det var heller ikke sødt. Så der blev ringet ud, hvor jeg arbejdede som tømmer hos en ven af mig. Ja, hun tog cyklen, skal vi lige slå frem, ikke? Og du vendte om og så videre. Ja, skal vi sige det? Det skal vi åbenbart. Nå, da der så blev ringet til mig, at jeg havde fået en dreng, Michael, så tog jeg begejstret ud på Charlottenlund Fødeklinik. Og der blev jeg mødt af sådan en jordmor, der var tre gange større end mig, med overskæg og tatoveringer på en lineskipperskræk. At jeg skulle have den største røvfugl, hvad fanden jeg bildte mig ind, sådan et dumt svin, du skal ikke se din søn, du kan bare skride igen. Og så sagde jeg det, at svedte en time, inden jeg fik lov til at se min søn Michael. Så, nej, jeg var ikke sød. Det var ikke sødt gjort. Ja, men din ekskone, hun var en positiv pige, og hun var god ved dig, i hvert fald det, du skriver i bogen. Jo, ja, vi blev skilt, ikke, og så blev vi gift igen. Det var det, I gjorde, for faktisk så tog hun dig jo tilbage igen, jo. Ja. Og så skulle man mene, at så var din lykke jo gjort. Ja, ja. Og vi fik en søn mere, Martin. Men altså, jeg var stadigvæk et dumt svin, så det gik ikke. Og det er du også lidt inde på i bogen, at du måske ikke helt var den far, som du måske gerne, når du kigger tilbage, ville have været på det her tidspunkt. Nej. Men kan det have noget at gøre med også ens egen opvækst? Altså, du havde jo også en hård opvækst selv med en far, der var meget disciplineret over for dig. Jo, men altså, mine børn er mønsterbørn. Altså, de har begge to karriere og familie og sådan noget. Jeg havde ikke så meget tid. Det var træning først og fremmest. Så Annette skal have rosen for, vi har sammen to fantastiske børn. Jeg kan ikke tage ære for noget der i nogen retning. Nej, det kan jeg ikke. Nej. Men som Anders sagde i et senere interview i hvert fald også, omkring det her med en hård opvækst, som du selv har haft, og som Arnold også har haft, jamen så er det jo også det, der er med til at skabe en, og gøre en til det, man er, gøre en så stærk, at man virkelig også opnår noget i livet, frem for hvis den har været lidt for blødsøden opvæksten. Ja, det er måske noget rigtigt, det ved jeg ikke. Ja. Men du har travlt, du har en karriere, du skal nå, der er rigtig mange ting, der skal ske, og på et tidspunkt, så bliver Hans Jørgen jo skilt fra Annika, ikke? Og du har det godt nok lagt mærke til Annika, fordi du har foreslået hende, at man mangler jo lige en kvinde, der kan stille op i det næste store World Champion Bodybuilder konkurrence. Ja, og det var Arnold, der havde spurgt og sagt, kan du ikke lige frembringe en kvinde? Jo, Miss Olympia. Han ringer en dag og siger, at vi starter det første Miss Olympia her i USA. Er der nogen, som kan repræsentere Danmark? Og der, dengang var vi jo venner. Og Annette og mig og Hans Jørgen og Annika. Og de trænede hos mig i Sporting Health Club, Hans Jørgen og Annika. Så jeg fik fat i Annika, og vi fik trænet. Vi havde 3 måneder til at få hende i form, og hun kom sådan i semi-god form. Hun tror, hun fik en 5. eller 6. plads til Miss Olympia. Ja, det er rigtigt. Du har blevet gift med Annika, og du havde faktisk assisteret en lidt, når hun var rundt og optræde forskellige steder. Ja. Du havde dit eget center, hvor man jo kunne træne i. Men så besluttede I jer for, at tiden var inde til at rejse et helt andet sted hen. Hvorfor? Jamen, altså, jeg har haft travlt med styrkeløft, med karate, med bodybuilding. Startede de 3 forbund, og jeg synes ikke, der var så meget mere. Der var ikke sådan udfordringer tilbage, så hvad med at tage et sted hen, hvor solen skinner? Og så måske bare lige slappe lidt af, ikke? Fordi jeg havde travlt. Jeg sov næsten aldrig. Der var altid et eller andet, der skulle laves og gøres.
Så vi flippede en mønt, og så det var mellem Australien eller Californien, så blev det Californien. Så 6 måneder senere havde vi pakket vores 17 fod container med al vores harpengud, solgt hendes hus og mit firma, og tog bare afsted. Og jeg kendte ikke nogen i byen. Og vi boede på Shangri-La Hotel i Santa Monica, og ringede til Arnold, fordi da jeg boede i Danmark, havde jeg lavet 3 Conan-filmer af Arnold. Conan the Barbarian, Conan the Destroyer og Red Sonja med Gitte for øvrigt, som senere blev gift med Stallone. Det er måske derfor, at Stallones navn blev bragt op tidligere. Det er det, for I bliver venner senere hen, men det er en anden historie. Det er en anden historie. Men, og det var nummer 2 af filmen, indspillet i Spanien og en i Italien, ikke? Den første Conan, det er Spanien, og den anden Conan, det står, det var i Mexico, og Red Sonja, det var i Italien. Så jeg ringer til Arnold, han siger, jeg er ved at filme Commando i Griffith Park, kom op og sige hej. Der havde jeg jo annonceret tidligere, inden jeg rejste, at inden jeg rejste, ville jeg rejse som verdensmester. Og for jeg havde fundet ud af verdensrekorden i benchpress i styrkeløft. For 40-årig var omkring 235 kilo, sådan noget, og jeg endte med at lave 242,5 kilo, som var verdensrekord. Og holdt i 15 år, tror jeg, eller sådan noget. Så da jeg kom derop, der var jeg jo et ordentligt brød, ikke? Og Joel Silver, som var produceren, som er en meget stor producer, i byen, var så imponeret over min størrelse, så han sagde, her Svend, hvis jeg giver dig $20,000, kan du så ikke rende med os her? Pas lidt på Arne, og rende rundt med gevær og sige af, hvor det er det rigtige tidspunkt. Men du skal være medlem af Screen Actors Guild, skuespillernes fagforening, og så skal du have et social security nummer. Så sagde jeg, det er jo ikke noget problem, det vil jeg meget gerne. $20,000, og kæft, det var mange penge. Så jeg blev medlem af Screen Actors Guild. Jeg kunne bevise, at jeg arbejdede på 3 amerikanske produktioner. Ja, for man skal have været filmskuespiller, før man overhovedet kunne blive medlem, ikke? Ja. Og så havde jeg så et resume, jeg havde lavet, hvor der var måske 10-15 job, jeg aldrig havde lavet, men jeg fandt bare på det, ikke? Fan. Og så gav jeg mit danske social security nummer med 2 tal fra, så det ligesom passede. Så var jeg i branchen. Og da jeg skrev min bog her for nogle år siden, Stærkmand i Hollywood, har jeg faktisk på 30 år lavet 160 film- og tv-produktioner, ikke? Det er flot. Så tilfældigheder, ikke? Fordi jeg kom ikke til Californien for det der. Selvom jeg havde arbejdet med andre på 3 film, det var mere for at slappe af, måske starte noget privat træning eller et eller andet. Bare være på stranden og nyde. Og I havde jo selvfølgelig nogle penge med jer fra det salg, I havde gjort. Plus, absolut. Du løbende fik en indtægt på afbetalingen af de træningscenter. De første 10 år, der kom så penge, så der, det var ikke nødvendigt. Vi kunne faktisk være der i 10 år, så ikke lave noget, men jeg fik travlt igen. Så der du gik hen og fortsat skuespil og stuntman-karrieren, det var en tilfældighed? Jeg kalder mig ikke selv skuespiller. Jeg har altid brugt udtryk, at jeg er en stuntman, som er god til at sige af. Når jeg falder ned af træ eller sådan noget. Men du ved jo godt, når man har nogle replikker, så er man jo skuespiller per definition. Ja, ja. Nej, jeg ved ikke, altså. Jeg havde ikke de ambitioner. Og jeg har, altså, som jeg sagde, jeg lavede 160 produktioner. Jeg har aldrig følt de 30 år, jeg har været på arbejde. Aldrig. Det har været røversoldater, cowboy indianer, og få en masse penge for det, og bare have det sjovt med alle drengene, og rejse til forskellige lande, Japan og Hong Kong og Italien og rejse over hele verden, Mexico, og så bare er det sjovt. Jeg har aldrig følt, jeg arbejder. Jo, som jeg sagde til min søde kone Birgitta, at i går, der synes jeg, jeg arbejder på Sci-Fi Con, sidde der i 8 timer svede og skrive autografer. Det var arbejde. Men at lave film, det synes jeg er død sjovt. Det er ikke arbejde, det er sjovt. Og nogle af tingene har jo næsten været tilfældighed, det skal vi lidt ind på. Men du skulle lige lære at begå dig i Hollywood. Og dit første problem opstår faktisk, da jeg har en stor fest. Jeg kan ikke huske, om det var hos Arnold. Men hvor der er en stor kanon i Hollywood, der står og siger, at denne film den er til et tidshand. Og så mener Svend Ole, han bør lige rette lidt. Ja, ja, idiot, ikke? Hvad fanden er det med mig, mand? Nej, Al Roddy, som vandt en Oscar for Godfather. Han holder en tale. Det er en stor kanon, ikke? Jeg aner ikke, hvad fanden var. Det var bare en gammel mand, der stod og sagde noget. Jeg havde lige kommet til byen. At den her film, andre havde lavet, jeg kan ikke huske, hvad det var for en. Var det Commando? Det var Commando, ja. At det var en 10'er, og de var alle sammen glade. Og jeg havde set film. Jeg synes, det var noget værre lort, ikke? Altså, så skulle jeg jo, ja, Svend, sige noget, Svend, ikke? De kunne, fordi jeg havde accent, ikke? Og
kloven, ikke? Sivuskloven, nu skal han sige noget, ikke? Ja, jeg vil også sige, at det var en god film, men altså, skal vi ikke være helt ærlige alle sammen? Det var der kun 8'er. Jeg tror faktisk, du sagde 6'er. Okay. Jeg forsøger at pinde lidt på det. Ja, det var bare for at forklare, hvorfor der blev stillhed, ikke? Der blev helt stille, mand. Og jeg tænkte, hvad fanden? Nå, så kom Arne og sagde, Svend, hvad fanden er galt med dig, mand? Jeg troede, vi var kammerater. Du kan ikke sige, du er i Hollywood, mand. Du skal ligesom... Jamen, for fanden, det er en lortefilm. Det vil jeg godt, Svend. Det, men du må ikke sige sådan. Sådan er okay. Ja. Men var der mange ting ud over det her med, hvad man skulle sige og man ikke skulle sige, at der var anderledes her i Hollywood i forhold til det liv, du havde vant til i Danmark? Var der nye ting, man skulle lære for at begå sig mellem de rigtige mennesker? Nej, for så vidt ikke. Ikke andet end en dag, Anders sagde til mig, hør her, Svend, den der stemme, du har, mand, den kan da ikke... Du får ikke noget. Det passer jo ikke sammen. Sådan en stor høve som dig, der har sådan en lille drengestemme. Så han anbefalede Arzu Yusuf, som er en af verdens bedste voice-trænere. Og jeg fik 10 lektioner, og var i stand til at ændre min stemme. Det er den eneste lektion, jeg har taget, der noget med film at gøre, for så vidt. Ja. Så det var, det gjorde jeg, lavede min stemme om. Det er jo fantastisk, man kan gøre det. Ja, det er det faktisk. Hvordan gør man det, hvis der sidder nogen derude og tænker, hvordan pokker kan man lave sin stemme om? Hvad skal der til? Der skal jo nok en god lærer til, ikke? Altså, for at lære noget, så kan man jo nok have en, der er god til at lære en det. Jeg havde 10 lektioner. Første lektion, det var en blyant i munden, som jeg så skulle tale henover, og så ligesom tænke på, at min stemme er ligesom en pil fra en bue, der flyver i sådan en arch, følger jorden, ikke? Så man skal ligesom lægge nakken lidt tilbage. Og så i stedet for at tale herop, så tale med skelettet, ikke? Så når jeg taler, så ryster kameraet, det kan I jo se, ikke? Det hele ryster, når jeg taler. Den første tid her i Californien, der laver du nogle film sammen med Arnold, til at starte med i hvert fald. Og I beslutter jo også for, at Annika skal gå i gang med noget. Hun begynder faktisk at tage sig af nogle af stjernerne. Ja, faktisk fik hun store stjerner som kunder, og senere arbejdede på noget, der hedder Calabasas, som Shirley MacLaine står bag. Så hun underviste Tom Hanks, Goldie Hawn, Farrah Fawcett. Hun havde, og dengang så tog hun $100 i timen, ikke? Så det gik jo fantastisk. Jeg arbejdede, hun arbejdede. Vi har aldrig arbejdet så meget før, aldrig tjent så mange penge. Så det var helt utroligt. Og solen skinnede. Det kan jo ikke være bedre. Og solen skinnede hver dag, ikke? Ja. Men det hjælper vel også, at man har de rigtige... Altså, det er jo netværk og netværk og netværk. Og det hjælper vel også, at når man har en ven som Arnold, som havde etableret sig derovre også, der holder nogle fester en gang imellem, så man får mulighed for at snakke med nogle andre mennesker. Det gør det vel lettere at få dørene åbne rundt omkring. For jeg tror, hvis Heidi Jensen fra Randers besluttede sig for at tage til Hollywood, ja, så ville der nok gå noget tid, før hun fik lov til at tage sig af nogle af de store stjerner, hvis det var, de skulle ind og træne, for eksempel. Ja, altså, både og. Fordi jeg aldrig rigtig haft en agent eller agentur. Det har jeg. Har William Morris, jeg har haft Rainford Agency. Jeg har haft mange forskellige agenter, men der er man nummer 140 på listen. Ikke? Der er jo andre, der er meget bedre end en. Ikke? Så for eksempel, jeg er ude at køre på PCS i Californien, så ser der står et skilt Baywatch. Og så tænker jeg, jeg skulle aldrig arbejde på Baywatch. Kører jeepen ned over stranden, stopper 5 meter, 2 meter foran. David Hasselhoff hopper ud af bilen og siger, hey David, jeg hedder Svend, jeg er fra Danmark. Jeg har et spørgsmål til dig. Nå, hvad var så det? Aldrig mødt ham før, men en venlig mand, ikke? Hvorfor har jeg aldrig arbejdet for dig? Jamen, hvad er du? Skuespiller? Jeg har et resume her. Nå. Så lavede jeg 2 Baywatch og 2 Baywatch Night. Eller en anden dag, hvor der ikke rigtig var noget at arbejde, sådan en fredag eftermiddag. Så røg jeg ud til Warner Bros., kravlede over muren, stillede min bil op ad muren, kravlede over og gik og bankede på, og fik jobs på den måde. Mange jobs har jeg fået, eller der står skilt Soldier, med store skuespillere, ryger ind der og siger, hvorfor bruger I ikke mig, mand? Og så bruger de mig. Som jeg kan læse i din bog i hvert fald, så er det også den frækhed, du har haft. Det har du ikke været bange for at tage telefonen og ringe til en og sige, jeg kan se, du er i gang med den her film, hvorfor er jeg ikke med i den? Der er jo også med til at skabe jobs frem for at sidde ved en på en anden agenda. Jeg tror, de respekterer. Så er der også en anden ting i Hollywood, som er, den er drevet af mange jøder og sådan noget. Jeg har født selv kvart jøde, min farmor var jøde. Når man er dansker, det var jer, der hjalp jøderne under krigen, så...
selvom man ikke har talent, så bliver man dansker. Det hjælper, at være dansker, altså. Specielt i Californien i filmbranchen, det er et kæmpe plus. Det er ikke så meget talent. Men jeg tror, de respekterer også det der, men altså, amerikanerne kan godt lide at tale om sig selv, og det kan vi danskere ikke. Men jeg har lært hurtigt, hvordan man bare skal bruge munden. Ikke? Det bliver jeg god til. Du kan altid få et job, altid snakke mig til et job. Så. Den danske viking, og den danske viking, han var også og er stadigvæk god til at lave practical jokes med folk, når han er ude på filmsætten, og i særdeleshed sammen med Arnold, eller nogle gange mod Arnold. Der har været nogle situationer, hvor man bare tænker, nej, altså som for eksempel her, hvor at Arnold skal have en fiskesuppe, og du så biler køkkenet ind, at han godt kan lide med... Ja, så vi er i Rom og skal lave Red Sonja. Og Arnold, jeg tror, han var lidt varm på Gitte. Gitte Nielsen eller Gitte Stallone. Ja. Og så en dag, så er Franco Colombo kommet fra Amerika for at besøge os, sammen med Jim Lorimer, som er hans partner i det der Arnolds festival, han har over hele verden nu. Sportsfestival, som føler sig større end de olympiske lege nu. Helt fantastisk. De er på besøg, og... Så skal vi på en eller anden restaurant i Rom. Arnold kører foran i en stor Mercedes med Gitte. Jeg kører bagefter en Fiat 125 med Erik Holmby. Og Franco Lomé og Jim Lorimer i en Fiat 500 bag os. Og Arnold, jeg ved ikke, han træder på sømmet. Og jeg kunne dårligt følge med. Og vi mister selvfølgelig Jim Lorimer og Franco Colombo. Så vi kommer frem til restauranten, så er Arnold pissur på sig selv. Satans også, mand. Det er jo dem, der er kommet på besøg, og de er ikke det. Og hvad gør vi? Hvordan får vi fat i dem? Så vi bestiller mad, og Arnold bestiller noget fiskesuppe og sådan noget. Jeg undskylder mig at ryge ud i køkkenet, så hey, Mr. Arnold, han kan godt lide fiskehovedet i suppen og sådan noget. Nå, ja. Og så kommer de jo ind med deres sylterriner og på samme tid løfter op, og så ser Arnold de her. Og jeg sidder med et fjorefjæs, ikke? Så putter han hånd ned i suppen og kaster de her 2-3 fiskehoveder, og jeg dukker mig selvfølgelig. Og det var, jeg troede, det var flyvefisk. De blev ved med at svæve i luften og ramte sådan en kamelusfragt, der stod ved baren, som senere viste sig at være borgmesteren af Rom. Det er det, man kan med en serviet og vand og forsøgte. Men så blev han inviteret på sættet, og alt var fint, ikke? Men Arne sagde, Svend, I'm gonna get you one day. Jeg sagde, never, my friend, never. Men det her med at være stuntman, det er jo sådan en opgave, der virkelig kan udfordre en nogle gange. Specielt når man har problemer med højder, for eksempel. Eller hvis man har lidt klaustrofobi. Altså, jeg tror nok, jeg har de fleste klaustrofobier. Jeg er ikke så glad for mørke. Jeg kan ikke lide vand, eller hav, eller havet, eller højder, eller små rum, eller elevator, eller et eller andet. Her der er okay, der er lidt plads til væggene. Så er der en speciel film, du refererer til? Eller? Ja, jeg tænker på den film, hvor du skal springe ud. Godt nok er der en line her. Du er ikke meget for det, og de skal faktisk sætte en stor pengepunkt frem for at overtale dig. Nej, okay. Så en skuespiller hedder Jeep Swenson. En kæmpe brød. En styrkeløfter. Han skal spille Mr. Green Bean i den her Batman-film. Og de vil have, at jeg skal doble ham. De kan ikke finde nogen, der kan doble ham, fordi han er så stor. Og han er tatoveret over hele kroppen, så min make-up-tid, den tager 3 timer hver dag for at spraymale min krop med alt det her, han har på kroppen. Og når man får sådan et job, så spørger man altså, hvad inkluderer det? Ja, der er en fight, der skal crash en bil, eller vælte med en motorcykel, eller springe ud af en faldskærm, eller et eller andet. Og jeg fik at vide, hvad jeg skulle lave, og så var der inklusive descending high fall. Og descending high fall, det er, at de dropper en fra 30 meter, sådan en sygtråd, der sidder på et harnisk. Og så lige før du rammer jorden, der er ikke noget padding, så descender faldet, sådan ligesom en bremse, og så stopper man sådan, før man rammer jorden. Det sagde jeg nej til. Jeg var bange for højder. Og jeg arbejdede der en par uger, og så kom de jo så, ja, men hør, Svend, kan det ikke, fordi vi kan ikke finde nogen, og hønder her, mand, og dit og dat. Nej, jeg har sagt nej. Og de tilbød flere penge, og pengene var til sidst så høje, så det var lidt pinligt. Og så brugte de udtrykket, jamen du tør måske ikke. Og så ikke glemme jeres penge, så selvfølgelig tør jeg, mand. Nå. Så blev jeg sendt over for at kigge på andre kollegaer, der skulle lave det for andre skuespillere. Og
og hver gang jeg så, så døde jeg. Og tænkte, nej. Så på vej hjem, der kom den her lille det der mindreværdskompleks, eller hvad det nu er, men hvordan fanden kommer jeg ud af det her, man? Skal jeg køre ind i et træ, eller skal jeg falde og brække benet, eller fordi jeg kan ikke det der, mand. Det kan jeg ikke. Så jeg fik ikke sove. Så næste dag, så var det så min tur. Og jeg fik den her harnis på, jeg svedte og kunne dårligt tale. Og så hejste de mig op i det er 30 meter op, ikke? Og det tog kraftigt med lang tid. Og alle dernede, de blev mindre og mindre. Op på den her platform. Og så er du klar? Ja, jeg er klar. Så starter vindmaskinen, og de smider ting og sig ind i vindmaskinen, og så bliver der sagt action. Det kan jeg ikke høre på grund af den her støj, så jeg får en lås i røven. Og så dumper jeg ned, og så lige før jeg rammer, så tænker jeg, åh kæft mand, det er overstået. Så kommer instruktøren hen, så igennem. Hvad helvede er det for noget, mand? Du kan da ikke bare falde som sæk kartoffel, du skal bruge arme og ben og slå. Nå, for de gjorde det 7 gange, mand. Og hver gang så døde jeg. Men så kunne jeg skrive på mit lille resume, at jeg kan lave high descending forms. Kurerede det ganske enkelt din højdeskræk? Ja, ja. Ikke fordi jeg sidder på en høj stol, jeg er lidt ubekvem, men ja. Nej, jeg kunne ikke have skrevet det på mit resume, men jeg har aldrig fået sådan en job siden, så. Og hvad med en anden klaustrofi? Det her med at være lukket ind i små rum for ja. I Bruce Lee, det, hvad hedder Dry? Nå ja, vi lavede en film i Hong Kong, der hed Dragging, The Bruce Lee Life Story, hvor Bruce Lee har mange mareridt og sådan noget, og det er sådan en demon, der er efter ham hele tiden, og den spiller jeg. Og det er en scene, hvor jeg kommer op af en grav, og det regner, og vi slås, og han er i stand til at slå mig ihjel og overvinde sin mareridt. Så rejser vi tilbage til Californien, fordi der skal skydes en scene, hvor jeg kommer op af graven på sådan en lift, og tager en 2-3 skridt ud, og så starter vi vores karatekamp, eller hvad det er for noget. Så klokken 5 om morgenen, hvor jeg ligger inde i min trailer, så bliver jeg vækket og siger, nu er din tur, Svend. Nå, okay. Så jeg får en uniform på, jeg får iltmaske på, ind i næsen og min maske, fordi jeg skal sænkes ned på den her lift, der er fyldt med røg, men ikke, og med lys og alt muligt, og så skal den, det er 5 meter ned i jorden, og så skal den hæves, og skal jeg træde ud, ganske enkelt. Og for at vide, at dem, der har lavet liften, special effects, at de har været 5 mand op på den, ikke? Fordi ikke kun var jeg tung selv, men uniformen var også ret tung, ikke? Så det var noget med et par 100 kilo. Og jeg bliver sænket ned og sådan noget, og action, jeg kommer op og træder ud. Great! That's good. One takes win, som de kaldte mig tit og ofte, ikke? Så siger jeg sådan, jamen venner, vi har lige, skal vi ikke tage en til? Så ja, vi tager en til. Så alt det her på igen, jeg træder op, og så knækker kablet. Og så drøner jeg ned, og du ved, når man falder, og man kan se, hvor man falder, så kan man ligesom affyde faldet, men jeg falder på stive knæ, ikke? Og brækker ved knæene. Og ildmasken løber ud af min næsebor, og jeg kan ikke få vejret, og det sidste, jeg husker, det er, get me the fuck out of here, I'm dying, og sådan et eller andet, jeg skreg for mit liv. Men der var ikke nogen stige, der var ikke noget, altså jeg kunne ikke, og det var, man kunne ikke se noget. Og så kommer jeg til mig selv, ved de alle sammen står og glor på mig. Nå, han er ikke død. Han døde ikke. Men det medførte så, at jeg havde brug for psykiatrisk hjælp i 3 måneder. Jeg drømte om det der med at blive levende begravet og alt det der fis. Så klaustrofobi, det har du stadig? Ja, men altså måske ikke så slemt, som det har været. Men jeg ved, når vi skal tale ved Tore og sådan noget, mig og Birgitta, så jeg er ikke rigtig, jeg kan ikke rigtig lide det. Det må vel også medføre en erstatningssag for dig, når der sker sådan en uheld på et filmsæt. Eller hvad gør man i sådan en situation? Ja, en kollega, som måske har været født i Amerika, altså nu, han har nok sagsøgt filmselskabet, og han nok i dag ejet Hawaii eller sådan noget, fordi der er mange penge sådan noget. Jeg har født en, hvis jeg må afbryde, og henføre til en anden film, der hedder Gladiator, hvor der er en scene, hvor der er dolly shot, og kamerafolkene kører baglængs, og så Kåre løber baglængs, og jeg er efter ham med min økse og mit sværd, og har tiger ved min side for at angribe ham. Og så efter det her take, det er nu med 50 bevægelser, så bliver jeg kaldt ind i et telt, der er nede i arenaen. Der er 5.000 ekstras, der er klædt på og sidder og kigger der, og siger, er du okay, Svend?
Så jeg er fint. Nå, men kamera 3, og så er der sådan 24 skærme på hvert kamera. Der er 24 kameraer. Kamera screen 3, eller kamera 3. Og så ser jeg den tiger, der ved min side, sætter en pote på mit højre knæ, en pote på min venstre hofte, og en pote på min højre skulder. Du ved, kan jeg se det igen? Jeg sagde, hvordan de gjorde det, tænkte jeg. Altså, jeg kunne ikke mærke noget. Jeg troede, det var et flag, der sad på dollyen eller et eller andet. Og jeg havde uniform på, ikke? Jeg havde ikke mærket spor. Så der var en anden vinkel, og det samme skete, ikke? Og så stod de alle sammen og kiggede på mig. Og jeg ved fandme ikke, hvad jeg skulle sige. Hvad er det, jeg skal sige? Så siger jeg til William Scott, Monte Cristo number 2. Hvilket er et cigarmærke? Det er en cigar, ikke? Som han også røg, ikke? Og så gik jeg ud, og vi fortsatte, ikke? Så på en sølvbakke en halv time senere, så kom de løvende med 25 Monte Cristo i en kasse, ikke? Ja. Jeg håber, det så var en af de amerikanske tiger, der hoppede på dig. Det var jo trods alt kun plastik, din rustning, ikke? Ja, jeg ved ikke, hvad tiger det var, men der var ikke sket noget med mig. Nej. Men det viser, hvor hurtigt det kan gå galt. Og der var også noget med, at der var en skarpskytte til stede. Jo, der hele filmindspillingen med de her farlige dyr. Ja, de havde jo tre med tranquilizers, ikke? Og så for at gøre tigerne sådan arige og sådan noget, så havde de heste bag kameraet, der var blindfoldet, for at de sådan var piger tigerne, ikke? Og man fik at vide, at man skulle ikke gå hen og klappe tigeren og tigeren, vel? Altså, det er jo smukke dyr og dejlige dyr, og man har lyst til at kramme dem, ikke? Men det er 500 pund tiger, ikke? Så. Svend Ole, jeg må afbryde dig. Vi når desværre ikke mere i det her program, men hvis du har lyst, så vil jeg gerne invitere dig ind i næste program også. Ja, tak for det. Og dermed nået frem til vejs ende af Welcome to My World i denne uge. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen, når Svend Ole igen kommer på besøg i næste uge. Welcome to my world. Won't you come on in? Oh, rocking chairs got me. Cane by my side. Fetch me that ginseng. For a tan, you're high. Can't get from this cabin. Going nowhere. Just sitting here grabbing. On the flies round my rocking chair. My dear old Aunt Harriet, in heaven she'll be. Send me sweet chariot for the end of my troubles I see. Oh, rocking chair gets it.